Jeg hedder Mikkel. Jeg er 23 år. Jeg vejer 67 kilo og er 1,75 cm høj. Min interesse for thai-boksning, den startede ved, at jeg ville rigtig gerne bokse. Så mine forældre, de havde en kammerat, som trænede i Mikenta. Så da jeg var 11 år, der var jeg nede til min første prøveteam, og har egentlig været her lige siden. Så jeg har faktisk bokset i over halvdelen af mit liv. Da jeg startede, der var der helt klart nogle af de lidt ældre drenge, som var en kæmpe inspirationskilde for mig. Man kan sige, den allerstørste, det har nok været Brian. Brian, han er lidt en faderfigur for mig, kan man sige. Han betyder bare rigtig, rigtig meget for mig, og han er en stor indvirkning på, hvordan jeg er som person, og hvordan jeg agerer. Mikkel, han er jo... Han er en god dreng. Ja, han er mors dreng. Mikkel vil det bedste for alle. Ja, det vil han. Du har kendt Mikkel lige siden jeg har kendt ham siden han var en lille dreng. Mikkel, han gør rigtig meget for Mikenta. Bare det, han er hernede, bare det, han kommer ind ad døren. Mikkel, han er jo Mikenta, altså. Ja, han er jo lidt printet med Mikenta over det hele. Fuldstændig. Altså, jeg er jo rigtig gode kammerater med Mikkel også, ikke? Så altså, vi spiller jo også sammen uden for klubben, når det har ikke noget med klubben at gøre, så sidder vi også bare og spiller PlayStation sammen, hvis det er det, der skal til, ikke? Steffen betyder rigtig meget for mig. Man kan nærmest sige, at vi er lidt som brødre. Man går i krig sammen. Han står på sidelinjen, når jeg kæmper. Han holder puder for mig, når jeg skal i kamp, og han støtter mig, og han er der, hvis det er, at det måske ikke lige gik, som det skulle. Mikenta, det er min anden familie. Vi hjælper hinanden, og vi er der for hinanden. Det er lige meget, hvem du er, lige meget, hvor du kommer fra, lige meget hvor god du er. Altså, selvfølgelig lægger vi meget vægt på det sportslige, for vi er jo selv sportsfolk også, og sådan der, men vi lægger lige så meget vægt i, at vi bare har det godt alle sammen. Det gælder om, at du skal kunne snakke til alle, den tykke og den tynde, og det er lige meget, hvem folk er, hvor de kommer fra. Der kommer også nogle hårde drenge ind og snakker lige lidt hårdt og sådan nogle ting. Men inden længe, så kan de ligesom slappe af og hvile i sig selv, i stedet for at de skal have den der attitude på, hvor de render rundt med brede skuldre og jeg ved ikke hvad. Man kan bare hvile sig selv og være sig selv. Ja. Jeg tror også, der er mange, der får et eller andet forhold til hinanden hernede og ses uden for klubben. Men det er jo også det, som vi bruger meget tid og energi og midler på det hele taget, på at lave andre ting, end bare hvad der sker i træningstøj og sådan noget. Der er også mange, der kommer ned bare for at hænge ud. De skal ikke engang ned og træne. Det må jo betyde et eller andet, ikke? Altså hvis vi havde dagens ret hernede, så tror jeg, alle ville sidde og spise mad hernede, ikke? Altså, så... Det tror jeg jo. Det vil jeg selv. ja, klart. Når jeg kæmper, så får jeg den fedeste følelse. Det giver det vildeste kick, når man er oppe i ringen. Den følelse af, at du bare er uovervindelig, og det er bare dig, jeg har med i ringen, det er det fedeste i hele verden. Jeg er et rigtig stort konkurrencemenneske, og træner ikke bare for sjov. Jeg vil være den bedste. Allerede da jeg startede, der var jeg fast besluttet på, at jeg skulle være danmarksmester, og jeg skulle være verdensmester. Så det lå egentlig bare i kortene fra start af. Mikenta betyder alt for mig. Det er hernede, jeg har været i over halvdelen af mit liv, stort set hver dag. Så det betyder alt. Jeg vil ikke vide, hvor jeg ville være, hvis jeg ikke havde haft Mikenta i mit liv.